Velkommen til vores guide i Moodles app. Her skal du indtaste Moodles webadresse. Husk at trykke www foran. OK. Her skal du logge ind nøjagtigt som du gør på din computer. Altså med din AU-mail og den der tilhørende kode. I Moodles app kan du se dine kurser. Her finder du blandt andet medieproduktion, det afsluttes med en eksamen, så husk det og lyt altid til Jørgen Riber. Derudover kan du i øvrigt finde alt det litteratur, som din underviser har lagt op. Sejt. Her kan du tilføje kontakter. Så kan du sende beskeder til dine studiekammerater. Og du kan modtage beskeder. I Moodle der kan du finde calendar events, som viser din kalender. Her kan du fx se, at Thomas Mosebo underviser i medieproduktion den 1. oktober kl. 8:15. Har du tendens til at glemme din forelæsning, kan du med fordel indstille notifikationer, f.eks. en time før undervisningen begynder. Under Notifications kan du se dine studiemails. Nu er I klar til at bruge Moodles app. Sæt i gang!